cannot take this anymore. Saying everything I said before. Crash test number 1. Hvor er det noget gammelt ord? Smash it. Holy shit. Er det ikke en time, vi skal smadre den? Prøv lige at smadre den endnu mere. Crash test. Hvor er det? Crash test number 2. Wow. Wow. Den virker vist ikke rigtig mere, tror jeg. Der er ikke sket noget på skærmen. Skærmen er imponerende. Men prøv lige at se her. Der faldt den og dimste, der er faldet et stykke af her. Der er faldet noget af den inde i her. Woo! Den kan ikke sætte fast mere ordentligt. Se. Crash test number 3. Wow. Den kan ikke repareres. Der er ikke sket noget ud af skærmen. Det er kun denne her, der var smadret. Hold da kæft. Crash test number 4. Action. See you later, alligator. Crashing now. Whoa. Shit, man. What is the Game Boy? Whoa. The Game Boy. Okay, stop lige. Crash test number 5. Vi skal gå amok. Action. For helvede, du har ødelagt den. Vil du ikke give mig den igen? Hold da kæft, mand. Ruden er fuldkommen smadret. Må jeg lige få den? Okay. Pas lige på. Sidste. Action. Kom sådan noget derfra. Crash test number 6. Døj! Ja! Ja. Action! Crash test number 7. Wow. Stop. Tror I, den virker? Hvem tror, den virker? Ikke. This works or not. Crash test number 8. Holy shit, man. Again. Oh. Fuck! Fuck, Ej, du man. kan se. Crash test number 9. Again. Again. Okay. Shit. For helvede! Crash test number 11. Wow. For helvede, hvad skete der lige med den? Oh shit. For helvede! Ej, se.
Crash test number 12. Hvor helvede, mand. Jeg tror altså, du mister nogle dele nu, Tobias. Hvad regner I med? Crash test. Filmer det? Ja, ja. Se her. Bare til. Giv mig Gameboy'en. Woo! The Game Boy is dead. No, it's not. Not yet. Jeg skal bare på at klatre. Okay, stop. Oh. Seriously, old man. This is farligt. Den der gik ikke så godt, så vi tager den lige igen. Oh, shit. Den er ikke helt i stykker, og den kan godt bruges endnu. Water test. Ej, bræs den ned her. Action. Okay. Oh, it's heavy. Hvor er det flyt den. Nej, Tobias. Prøv at løfte den op, og så... Hold da, helikopterruden er jo totalt ødelagt nu, mand. Kom lige og sæt dem op igen. Fuck lort, det er Game Boy. Lort, gammel lort. Mathias. Gammel, mega, gammelt lort. Fuck Game Boy. Not take this anymore. Saying everything